far. Det er gået op for mig, hvad der er bedst for os alle sammen. Man må tage konsekvensen af det, man gør. Derfor er det bedst, at jeg forsvinder. Jeg tager til München i stedet for Oliver. Ja, det kunne lige passe. Skal du også belønnes for det, du har gjort? Tror du, det hjælper at stikke af en gang til? Hvorfor er der ingen, der forstår mig? Hvad skal I nytte at forstå? Jeg er skuffet over dig, Camilla. Du kan ødelægge min karriere. Er du klar over det? Oliver, han skal vel ikke til Tyskland nu? Nej, det skal han vel ikke, men nu bliver vi nødt til at tænke os om og vide præcis, hvad vi gør i den her situation. Så ikke at hele familien bliver ramt af det. Har du flere gode idéer? Er det helt umuligt at slippe for at løbe ind i dig? Det var kun for sjov, Jesper. Skal du arbejde hele sommeren? Nej, det håber jeg i hvert fald ikke. Lidt ferie skal man jo have, ikke? Ellers en meget nydelig jakke, du har på der. I lige måde. Nå, vi ses. Ja, det kan vi vel ikke undgå, hva'? Du har. Hej. Sæt dig. Din mor og jeg har gjort alt for dig og din søster. Har vi ikke? Far, det er ikke nogen skyld. Det er gennem afbrudt. Pludselig så opdager man, at man har en forbryder her i huset, ens egen datter. Men du har også svigtet mig. Du har løjet mig op i mit åbne ansigt. Det er sket er sket. Men hvad gør vi nu? Det er vigtigt, at I forstår konsekvenserne af det her. Camilla er fuldstændig ødelagt af det her. Kan vi ikke bare holde det inden for de fire væg? Jo. Jo, men jeres mor må ikke vide noget. Helt ærligt. Du bliver sur på mig, fordi jeg lyver for dig. Og nu synes du, det er i orden, jeg lyver over for mor. Der findes dårlige løgne. Og der findes nødvendige løgne. Og det er det, man kalder hvide løgne. Forstår du det? Ja. Shit! Du forskrækkede mig. Hvad med en lille rygepause? Er du blevet skør, Jesper? Har du glemt, at du ikke ryger? Nej, men hvis nogen skulle spørge, hvor vi har været henne, så er det en meget god undskyldning. Det er virkelig umuligt at blive klog på dig. Hvad med at mødes efter arbejde? Så kunne jeg afsløre lidt mere af min hemmelige personlighed. Du er en helt anden, når vi er sammen. Nej, det er dig, der er anderledes. Camilla, luk op, det er mig. Vil du? Camilla, jeg er på din side. Jeg ville ikke have sagt noget til far, hvis det var dig. Det gjorde jeg heller ikke. Hvem skulle det ellers være? Hør nu. Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan du kunne gøre det imod mig. Hør nu her, det gjorde jeg heller ikke. Han tvang mig til at høre båndet for ulykken. Båndet? Det var fuldstændig som at være der igen. Jeg har aldrig sagt, det var dig, der kørte.
Men skulle vi måske have sagt, det var mig, der gjorde det? Nej, det skulle du vel ikke. Jamen, jeg kunne da godt have sagt, jo far, det var mig, der kørte ham John Knudsen ned og stak af for det hele. Vil du måske have gjort det for mig, og så risikere at komme i fængsel, hva'? Ja, det vil jeg. Gud, vil du da ej. Og du prøver bare på at dulme din dårlige samvittighed. Ved du hvad, du er ikke den eneste, der har det svært her i huset. Og hvis du bliver ved på den der måde, så flytter jeg. Så flyt. Flyt af helvede til, jeg er pisseligeglad. Ærligt talt, Anders, jeg forstår dig ikke. Jeg fatter ikke, hvorfor du ikke kan indse, at der er en stor risiko ved at operere nu. En risiko, som jeg ikke synes, vi bør udsætte os for. Der er en risiko ved enhver operation. Det er ikke din kompetence, jeg betyder. Men der kan støde alt for mange komplikationer selv i forbindelse med en type operation som denne her. Hvis vi overflytter ham, ja. Ikke hvis vi opererer nu. Jamen, tid er det eneste, vi ikke har nok af. Så har jeg også forstået, at der er en helt tredje faktor, som vi slet ikke har talt om. Hvad skulle det dog være? Jeg lader mig fortælle, at du skulle have noget imod John Knudsen personligt. Hvorfor i alverden skulle jeg dog det? Ja, det er blevet antydet, at det er noget med jalousi at gøre. Hvad er det for noget sludder? Jeg er professionel og... Normalt, naturligvis, så vil jeg heller ikke høre på den slags slader. Men som ansvarlig så... Men hvad? Jeg er nødt til at operere John Knudsen nu. Som ansvarlig, så er jeg nødt til at inddrage alle faktorer og tage dem i betragtning. Jeg er nødt til at tage en lille snak med Camilla. Camilla, ja. Ja, hun har jo fået en hel del at spekulere på. Jeg tror, at hun behøver fred og ro. Mener du fred for mig? Ja. Jeg tror, som læge og far, at hun behøver... Hvordan skal jeg udtrykke det? Hun behøver at være lidt i fred. Sig mig lige en gang, Anders. Hvorfor kom du i går? Det gjorde jeg da også. Hvorfor er der ikke nogen, der har fortalt mig det? Jeg tror du, jeg vil være til grin? Hvad mener du? Jeg har faktisk svært ved at genkende den pige, jeg blev forelsket i. Hvad er det for historie, du går og bygger op? Sætter spørgsmålstegn ved min professionalisme? Men at du bagtaler mig over for din far og hele hospitalet? Har min far sagt det? Og hvad er det, de andre de går og siger? Helt ærligt, Anders, jeg fatter simpelthen ikke, hvad det er, du snakker om. Det synes jeg, du skal prøve at finde ud af. Hey, Anders! Hej. Tak for i går. Hej. How's life? Boden er livet? Overbefolket. Derhjemme, jeg... gør hvad som helst for at slippe væk fra det hele. Er der sket noget specielt? Nej, det er bare fordi, jeg har fået nok. Det forstår jeg godt. Jeg er også enormt glad for, at jeg har min eget, hvor jeg bare kan være mig selv. Selvom det selvfølgelig godt kan være lidt ensomt nogle gange. Det må være perfekt at have sit eget sted, hvor man bare kan være i fred og ro. Altså egentlig så er jeg faktisk lidt træt af mit rottehul. Men jeg har ikke råd til noget bedre, mens jeg bor alene. Jeg ville gøre hvad som helst for sådan en rottehul, hvor jeg bare kunne være mig selv og slippe for min sure søster og min sindssyge far. Har du aldrig tænkt på at dele lejlighed med nogen? Hvad? Jeg overhovedet ikke. Jeg vil bare gerne have et sted, hvor jeg kan være mig selv. Men det er da ikke umuligt, at... Der findes noget, der hedder et ringbind. Jeg ved ikke, om du er klar over. Bare et godt råd. Min solstråle. Min vejleder her i livet. Hvad kan jeg gøre for dig? Ja, jeg vil gerne helt gøre mig en tjeneste. Jamen, selvfølgelig. Det er Oliver og mig, vi leder efter en lejlighed. Så tænkte vi, at du måske kunne hjælpe os. Og hvad? Oliver? Og dig? Altså, ham jeg har sponsoreret med fadøl? Gider du lige? Annette. Da jeg var ung, boede vi på 2 kvadratmeter. Er der ikke plads nok op på værelset?
Vi skal altså ikke bo sammen på den måde. Nå, nu havde jeg lige glædet mig til, at jeg skulle til bryllup. Kan du ikke prøve at være alvorlig bare i 2 minutter? Jo, okay. Kender du så nogen, der leger lejlighed? Tja. Om ikke andet så derovre. Der har jeg et tomt lokal. Ja, det er lige så stort som en 3-mandses lejlighed. Jeg har aldrig lejet det ud på grund af larmen, men altså, hvis I kan leve med det, så skal I da være velkomne. Men jeg siger det med det samme. Det er ikke særlig lækkert. Det er helt lige meget. Vi kan selv gøre i stand. Sådan. Det siger vi så, ikke? Ja. I kan flytte ind, når I vil. Og jeg går ud fra, at Oliver har gyser med hjemmefra til huslejer og sådan nogle ting. Det skal du overhovedet ikke bekymre dig om. Fint. Jeg tænker på synthesizeren. Ja, kan du købe den? Nej, det er mere. Nu ved jeg, at den ikke bliver brugt, så kunne jeg lige så godt stå hos os, ikke? Nå, på den måde, ja. Den har du regnet rigtig godt ud, hva'? Mhm. Jamen, ved du hvad så? Det er okay, fordi så kommer jukeboxen rigtig til sin ret. Præcis. Hvad siger du? Skal vi gå over og tjekke lokalerne? Yes. Fint. Ja. Anders, hvorfor sover du her på hospitalet? Og hvorfor prøver du på at undgå mig? Det er faktisk dig, der prøver at undgå mig. Først ser jeg dig sidde og holde John Knudsen i hånden. Og når jeg så kommer hjem til dig for at snakke, så vil du ikke tale med mig? Anders, det har jo ikke noget med dig at gøre. Det er ikke noget med mig at gøre. Hvem fanden har sådan noget at gøre? Du er ikke rigtig klog. John Knudsen, han er jo bare en patient. Og så siger din far, at han ikke længere har tillid til at kooperere. Og du har brug for at være i fred. Og han sagt det? Hvorfor tror du mere på ham end på mig? Jeg er faktisk din far. I bor jo under samme tag, så I taler vel sammen? Han er ligeglad med, hvad jeg mener. Det har han altid været. Det ved du jo. Du er også ligeglad. Så forvirret. Men Anders, det er jo dig, jeg elsker. Undskyld, Camilla. Undskyld. Jeg forstår altså ikke noget af det. Jeg har vist været lidt ved siden af mig selv den sidste tid. Okay, så lad os bare glemme alt om det, ikke? Men jeg forstår altså ikke, hvad der sker længere med nogen af os. Anders, der er noget, du skal vide. Mhm. Kan du huske den aften for nogle uger siden, da vi skulle mødes på caféen, og far han tvang dig til at arbejde over? Ja. Anders, der blev spurgt om efter der nede i receptionen. Ja, okay. Mhm. Ses, ja. Ses. Jeg kom i det sidste øjeblik, hva'? Er du ubegavet? Eller forstår du bare ikke alvoren af det her? Vi skal ikke tale om det til nogen, vel, Camilla? Eller vil du gerne have hele din familie om bag lås og slå? Hvorfor ser du så glad ud? Nyforelsket. Ja. Kom nu, er der nogen, jeg kender? Nej, det bliver bare dejligt med lidt forandring. Hvad skal det sige, holder du op på caféen? Nej, jeg skal flytte. Hvad, har du vundet i lotto? Oliver og mig, vi skal dele en lejlighed. Det er da løgn. Flytter I sammen? Nej, vi skal dele en lejlighed. Niels har givet os lov til at låne rummet over på siden af caféen. Det er da fuldstændig fedt. Det er så vildt. Tillykke. Tak. Dam, dam, da, dam, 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 da, dam.
Jeg håber, alle ved, det ikke er mig, der er mod en operation. Eller hvordan, Linda? Ja, bestemt. Hvad, Camilla? Måske. Og det er et problem. Camilla, hjælp mig, Camilla. Camilla? Hun har meget rigtig den størrelse. Bøh! Nå, da. Selveste stjernekirurgen. Jeg håber ikke, de ryster på hænderne, når de skal operere mig, doktor. For det er lidt svært at være rolig, når en dygtig sygeplejerske som Camilla Hall er bekymret. Lad du være med at blande dig i ting, du ikke forstår dig på. Så bliver du hurtigt rask. Nej, jeg forstår ikke noget som helst. Ligesom dig. Hvad mener du? Camilla for eksempel. Jeg tror, hun har en lille overraskelse til både sin far og dig. Kunne du lige min aftershave, skat? Jeg har lidt travlt. Hvad var det, du ville? Ja, lige der blik. Sæt den ned. Jeg forstår, at du skal møde Anders. Ja. Det her kan nok tage lidt tid. Hvad er det, du vil tale med mig om? Dine fremtidsplaner. Hvad har du tænkt dig at gøre? Du giver mig jo aldrig en chance. Jeg får aldrig lov til at forklare. Der er ingen forklaring på, at man stikker af for en alvorlig trafikulykke. Ingen forklaring, som jeg ikke kan godtage i hvert fald. Så vi må se at finde frem til en løsning her. Jeg har flere alternativer. Jeg kan rejse væk. Det kunne du, ja. Det er en mulighed. Men det er ikke nok. Hvis du ikke er i stand til at holde tingene for sig selv, så så bliver du nødt til at bryde med Anders. Vi elsker jo hinanden. Vi skal giftes. Men der er jo ikke noget med det at gøre. Jeg er helt sikker på, at han vil forstå mig, når jeg fortæller ham, hvad der er sket. Det her er ikke et spørgsmål om tilgivelse. Du må forstå, at der ikke er flere, der må vide noget om det her. Er det klart? Hvad? Er det dit alvor? Jeg ved, hvad der er bedst for dig. Altså, du er ved at miste jordforbindelsen. Lyt til mig og gør, som jeg siger. Ellers kan det ende galt. For os alle sammen.